Det er top mod bund, der mødes her i eftermiddag. Manchester City mod Crystal Palace, nummer 1 mod nummer sidst. Og selvom Palace skiftede manager inden sidste runde, så hjalp det ikke meget for Roy Hodgson, hvor de har så vundet midtugen i EFL-koppen. Men i Premier League-sammenhæng har de stadig ingen sejre. Hvad med den her? Det bliver en svær opgave. Ja, det er svært at sige, at Crystal Palace skal gøre det helt store. Altså, det er jo nok fristende for mange, og når man ser på, hvordan Manchester City har spillet, hvor mange mål de har lavet, og så spille på, at de kan vinde et stort sejr. Men det tør jeg alligevel ikke gøre, og det hænger jo lidt sammen med, hvad er det for en manager, der er kommet ind? Det er Roy Hodgson. Er der noget, han ligesom vil, og han kan, så er det altså at prøve at stabilisere defensiven. Så mit spil, det går på, at City vinder, og de fører også allerede ved pausen. Men det kan godt være sådan en kamp, hvor de måske fører 2-0, der er spillet en time, og så alligevel så vil man stadigvæk se Crystal Palace fokusere på at forsvare sig. De går ikke efter at skulle have noget ud af den her kamp. De vil ligesom bare bygge noget op. Så en 2-0 sejr eller sådan noget, tror jeg, det ender med til Manchester City. Jeg spiller bare på, at de er foran ved pausen, når de også vinder. Ja, det har været smalle nederlag, selvom sidste sæson 5-0 og 4-0 sejr til Manchester City. Hvad siger du her? Tror du også, det bliver knap så målrigt, eller? Nej, det tror jeg ikke. Det kan jo godt være, at Morten får ret i det. Men jeg har valgt at gå den anden vej, fordi det ser ud som om, at det virkelig, virkelig ruller for Manchester City i øjeblikket. Og det ruller jo mildest talt ikke for Crystal Palace. Selvom du har ret i, at Roy Hodgson, han skal nok få stabiliseret en eller anden defensiv, men er der nogen, der kan stabilisere sig mod... Altså, Watford så også temmelig stabil ud, lige indtil de rendte ind i Aguero & Company i sidste uge. City har vundet de seneste 6 opgør mod Palace. De sidste 4 gange Palace har spillet på udebane mod City, sluttede det 3-0, 5-1, 4-0 og 5-0. City er mildest talt ikke blevet dårligere i mellemtiden. Så for en sjælden gang skyld, der går jeg efter en stor sejr. Asian Handicap minus 3. Nå. Jamen, så er vi næsten enige, Jakob. Jeg er knap så grød. Jeg skal bare have dem til at vinde med 3 mål. Så jeg giver Palace et 2-måls forspring. Jeg kan godt se det der scenario, du også har der på rundt, men altså lad os da bare få en 3 eller 4 mål, så kan der blive fuldt hus her i studiet. Det er næsten dobbelt op på, at City vinder med minimum 3 mål.